Hej alle sammen. Jeg vil bare lige give en lille shout-out til, hvis du har tilmeldt e-mailopdatering inden for Volkswagen, så har du fået en e-mail, hvor der står vigtig information om softwareopdatering. Og det er kommet i går, den 21. maj 2024. Herinde i selve mailen, kan I se her, der kan man så give samtykke til det, og det gør man så. Bum. Og så er den, har man opdateret sin over the air update, og så skulle der komme en ny software til ID3. Så mere ved jeg ikke. Jeg opdaterer selvfølgelig information i description, når jeg ved noget mere. Men tjek jeres mail. Tjek jeres... min var nemlig endt i skraldespanden, jeg sagt. I spam. Så det var der, jeg fandt den.